Her har vi så afdelingen med træværktøjet. Her står en tro kopi af en gammeldags hestplov, som Arne Skovbæk på et tidspunkt har fået, tror jeg nok, i fødselsdagsgave, men jeg ved ikke af hvem. Men den synes jeg er lidt sjov, for den er lavet fuldstændig efter plovens rigtige model. Her ligger så nogle forskellige boremaskiner, og her står der nogle høvle af forskellige slags. Jeg havde besøg af Østjyllands Museum på et tidspunkt, for fire stykker, de ville se, hvad det var, jeg lå og rode med. De fortalte mig, at når man sådan udstillede, så skulle man ikke have en hel masse boremaskiner for eksempel liggende. Men jeg har en 7-8-9 stykker her, og de er forskellige, og som jeg sagde til dem, jeg skal nok selv bestemme, hvordan de boremaskiner de skal ligge. Og så er det jo sådan, jeg får jo ikke støtte til noget af det, så jeg synes, det er fint nok, at det får lov at være der, hvis man kan se, der er forskellige typer. Her er en meget gammel vægt. Jeg ved ikke, hvad man har vejet på den, men jeg har aldrig set sådan en før. Det går ud på, at man hænger noget i krogen, og så er der en skala der, og så virker vægten ved, at man strammer stålen båndet her rundt. Så den er meget speciel. Her har jeg så en, som man har mærket heste, tror jeg, med brandmærket, som jeg har fået samme sted som vægten der. Og her står så krogen til at hænge ind i skorstenen, til at hænge spejlpølserne til rygning. Og samme sted fra. Den høvelbænk, vi står ved her, den har min morfar lavet i Husflidsskolen i 1908. Og det ved jeg helt bestemt, fordi det er hugget ind med stemmejern ned under i den. Der står 1908. Dengang er jeg hævet den frem. Det gjorde jeg sådan set i 2008. Og der opdagede jeg først, at der stod 1908 nedenunder. Der hævede jeg den frem, fordi jeg ville have vasket den en gang med højtryksvaskeren. Og så have rumbehandlet den lidt. Men han har også lavet den her høvel. Den har jeg også lavet i Husflidsskolen. Og det var jo der i en meget unge alder. Men der lavede man så nogle ting selv dengang.